Udover den udstilling, vi i dag åbner her, så har hun malet malerier for forsvaret. Hun rejste med de danske styrker til Afghanistan og malet dem dernede. Hun har malet vores dronning Margrethe 2 gange, og så har hun malet mange andre spændende historier, ligesom positive portrætter her. Fælles for dem, at de fortæller noget, altså at det ikke bare er et maleri, men at der ligger en historie bag, som hun gerne vil fortælle. Sidste år der blev positive portrætter vist første gang i København på Rådhuset, og siden der er udstillingen så blevet vist frem i Struer på Østerbro og senest i Aarhus. Og jeg synes, det er rigtig fedt at stå her i Herning i dag. Jeg har også et tilhørsforhold til Herning, i det jeg gennem 20 år har været fotograf på FC Midtjylland, så jeg føler også lidt, at Herning er min by. Det er på vegne af Rigsfondet, at Mathilde Fenger har malet de her smukke malerier. Og den ene er jo utrolig nok af mig. Det er 2 år siden, at hun mødtes med mig og de andre i Aarhus. Og vi havde en dag sammen, fordi hun ville lære os at kende. Hun ville ikke bare male maleriet der, så hun ville prøve at fortælle, hvem vi var. Så hun var nødt til at lære os lidt bedre at kende end at bare se os. Min historie, som det maleriet her fortæller, det er, at jeg er født med en blødsygdom, hemofiliat i svær grad. Og det betyder, at mit blod det ikke kan sørge, uden at jeg får medicin til det. Det var desværre den medicin, som i midten af 80'erne påførte mig og 90 andre danske blødere og livsspillet. Sundhedsmyndighederne lyttede ikke til alarmsignalerne. Man kunne faktisk have forhindret, at det skete, men man undlod at gøre det. Senest har man i England grænsket alt det, der skete derovre, og det mangler vi stadig ikke at få gjort det i Danmark. Jeg var 9 år gammel, da jeg i 1985 blev påført af livssmitte. Jeg var 9 år gammel, da jeg fik en nødstop. Da jeg var 10 år gammel, havde Dagbladet hørt om brødrene, som var blevet smittet, og gav mine forældre 1 dag til at fortælle mig det inden hele omverdenen vidste besked. Ikke engang mine egne forældre vidste, hvad sygdommen egentlig var. Den vagte skræk og rædsel i samfundet, og folk turde ikke knap røre en smittet. Da jeg var 12 år, gik det op for mig, at jeg skulle dø. At vokse op som teenager med den viden, det var svært. For hvad skulle jeg egentlig stille op med livet? Da jeg var 17 år, der dør min mor af kræft, og da jeg var 20 år, der døde min far også af kræft. Hvad skulle jeg dog egentlig stille op med livet? Da jeg var 21 år, der var jeg selv ved at dø. Jeg lå uden immunforsvar på infektionsmedicinsk afdeling i Aarhus med dobbeltsidig lungebetændelse og anede dårligt, hvor jeg var. En dag der kom venner med søskende, og vi sneg os ud af sygehuset, uden nogen vidste, og så tog vi ned i byen og spiste pizza. Da jeg kom tilbage til sygehuset, der husker jeg mig selv, at lægerne de troede, jeg var tosset. Men jeg ville leve, og jeg ville kæmpe, men jeg var ensom. Da jeg var 23 år gammel, der mødte jeg kærligheden. Og endelig virkede også den nye mirakuløse behandling for mig. HIV blev bekæmpet, og jeg fik et liv. Vi blev gift, og vi fik børn. Da jeg var 34 år gammel, der udgav jeg en selvbiografi, der hed En dag ad gangen, med hjælp fra Jane Aamund og Hanne Reintoft. Jeg skulle lære mig selv at kende, for at kunne forstå det og leve med det, som jeg havde oplevet. I dag er jeg 48 år gammel og lever med ar på sjælen, for det jeg oplevede, det går ikke bare bort. Men jeg fortæller om det, jeg oplevede, hvordan verden er i dag som livsmiddel for at kunne hjælpe til med at nedbryde fordommene. Jeg voksede op med dødsdommen hængende over hovedet. Jeg voksede op til 80'ernes og 90'ernes voldsomme AIDS-kampagner. Jeg voksede op med massive fordomme om AIDS, der havede frit i landet. Det var en voldsom sygdom. Det var en grim sygdom at dø af. Døden, der var ikke hvid eller køn. Døden med AIDS, der var rå, brutal og voldsom. Rå, brutal og voldsom var også fordømmelserne mod dem, som blev smittet. Jeg blev smittet som barn og kunne ikke gøre for det. De andre 90 blødere kunne heller ikke lave sig mod smitten. Men det kunne de andre, som fik HIV og AIDS heller ikke. Ingen havde gjort noget, som skulle kræve deres liv. Ingen havde fortjent det, uanset hvordan de blev smittet. Vi, der overlevede, var de heldige få, og jeg vil opfordre jer til at læse
læse historierne bag hver eneste af de her 12 malerier, for de er vidt forskellige, og de fortæller alle sammen en historie om styrke og mod. I dag, der dør man ikke længere af HIV. Kombinationsbehandlingen, som kom i 1996, var et mirakel, som ændrede alt. HIV-smittede kan ikke smitte mere. Vi smittede kan i teorien blive lige så gamle som alle andre. Det er et nyt billede, som her er malet af HIV. Så lad os smide fordommene i skraldespanden, fordi vi har en anden tid til. Tak til AIDS-fondet, og tak til Mathilde Fenger, som har skabt den her udstilling. Og tusind tak til jer for at byde velkommen her til Herning i dag. Jeg ønsker jer alle sammen en god fornøjelse for at se udstillingen, og tak fordi I er kommet.